Hmm. Måske er den her i. Nej, der er den igen. Måske er den... Jeg ved det. Man skal lige udenom blomsterne her i bedet. Og så kan det være... Nej. Der er den ikke. Måske er den i en af de her 5 buske. Måske er den... Er den herunder? Måske er den derunder. Eller... Jeg tror måske, den godt kunne ske at være i den der kasse. Det er godt nok lidt interessant, hvor sådan en skat den er begravet, eller gemt, eller hænger. Det ville måske være allernemmest at finde en skat, hvis man havde et kort. Der er et kort. Der er et kort et sted, hvor man samles, og hvor man sidder afslappet. Og det er sydligere end nord. Det er fisk. Det er indenfor. Det er et rum, hvor man ser X-Factor. Prøv at finde kortet, så kan det være, at I finder skatten. Det er den her, I skal have fundet, og den ligger et hemmeligt sted. Så held og lykke for at finde skatten. Skal I bruge snille?